Godmorgen folkens, velkommen til. Nu er en dag, klokken er 6:30. Jeg skal også træne med Morten. Det er mega hyggeligt. Og så skal jeg være sammen med Fever bagefter, fordi vi skal ud til Audi og fotografere en mega nice bil, som jeg aldrig nogensinde har kørt i. Jeg er meget, meget spændt på at se, hvordan den er. Super, super fed. Altså, det er en af de dyre biler. Det kan jeg godt glæde til. Jeg skal bare ud og hygge drengerøvcykel. Filme lidt den, men jeg skal bare komme op til Morten. Har lige en monster, jeg lige skal have nakket ned inden. Rimelig træt. Sådan det. Lad os komme i gang i dag. Så har jeg trænet med Morten. Super nice. Det var et nyt program i dag. Nogle nye supersæt, jeg skulle lave. Det var fandme hårdt og brutalt. Men jeg har været bad nu. Står herude foran Nors. Og nu skal jeg over til Fever. Fordi vi skal ud og skyde biler. Vi skal ud og skyde Audi-biler. Eller i hvert fald en. Og jeg skal nok vente med at sige, I skal glæde til, hvad det er for en. Det er ret spændende. Jeg tror også lige, vi skal have noget morgenmad og sådan noget inden. Fordi jeg har ikke fået noget morgenmad endnu. Og jeg er rimelig sulten efter træningen. Så skal vi ikke bare komme over og så komme ud til Audi Hørsholms. Mine damer og herrer, vi har fået bilen nu. Skal I se, hvad det er for en? Mine damer og herrer, lad mig præsentere Audi A7 S-Lines. Det er simpelthen en ministerbil. Kæmpe lokum. De fedeste forlygter. Så når man lige låser. Og så når man tænder igen. Røg. Det er altså, det er guf. Det er fandme nogle smukke forlygter og baglygter, og det er altså en kæmpe bil. Kæmpe ministerbil. Det er en 313 hestes V6'er. Som I kan se, altså vanvittig interiør. Det er lavet af børste aluminium. Og så har vi en stor skærm hernede, hvor man styrer jamen, klima og alt sådan noget gøjl, hvis man har lyst til det. Skal vi lige tænde for det, så kan man jamen, justere alt. Og prøv at høre den her lyd her. Det er stiv pæk. Så har vi selvfølgelig det lækre menu her. Hvor man kan alt gøjl, der er selvfølgelig navi og hele svindet. Skal I lige prøve at se det? Jeg skal trykke over. Det er altså lækkert det der. Og selvfølgelig også 360 kamera i, så man kan lave alt det der frække der. Okay! Så sidder vi i den der. Det er min bil. Okay. Der er selvfølgelig alle de her forskellige kameraer, man selv kan bestemme. Der er alle de der foran bagpå. Bagpå, zoomet, mere zoom, og så selvfølgelig det der overview, hvor man kan se. Okay. Sindssygt lækker med ambience lights. Så ambiente i quattro. Det er guf. Her har vi altså det lækre ret. Prøv at se de her lækre detaljer, der er. S-Line, fordi det er S-Line udstyrspakke. Virtual cockpit, selvfølgelig. Sindssygt lækker forskellige modes her. Og så er der selvfølgelig navigation. Igen, guf. Ud over det hele. Soltag er der også. Nu trykker jeg 5 lige der. Okay. Det er meget lækkert. Der er god lys nu. Hvor fint. Så kommer der god vloggerlys. Kommer der vloggerlys. Men vi har kørt rundt i bilen i en time eller sådan noget der. Kører sindssygt godt. Den kører altså som... Altså den kører simpelthen så flydende og lækker, fordi det er sådan en stor vogn. Altså en ordentlig kravat. Syg affæring. Ja, vanvittigt. Det er sådan noget, når man kører over bunden, så føles det overhovedet ikke, det mærkes. Så vi skal bare køre rundt. Vi lige tager nogle billeder ind i den her nice parkerings lille parking sted. Vi vil gerne op i sådan en rigtig parkeringssted, men der er lukket op på taget, hvor vi skal ud. Men jeg tror, vi kører til Amager nu. Amager Strandpark, der er fedt. Fed lokation. Vi var der også ude, da vi kørte i Astræeren. Så kom derud. Jeg skal nok lige vise nogle af billederne. Det bliver ikke noget videogøjl. Det er bare rent billeder, vi skal skyde i dag. Så det er meget rart, at det bare er sådan chill. Så bare nede i bilen. Skal I lige høre den? Altså, det er en dieselhakker. Så vild er den heller ikke. Men når den kører, så lyder den faktisk rigtig godt. Når man lige skyder den af. Vi skal nok lave noget launch, eller jeg ved ikke, om den har launch control. Jeg har den her. Måske har den det. Så skal vi lave noget gøjt med det. Men lad os få taget nogle billeder. Så kører vi altså i bil, altså den kører simpelthen så smooth. Der er også de her gear shifters, paddle shifts, som man kan skifte gear om bagpå, når man skal ligge og køre rigtig hurtigt. Det gør vi selvfølgelig ikke. Vi overholder hastighedsgrænserne fuldstændig. Og begge hænder på rattet, det er ikke ja. Vi kan desværre ikke give den lidt gas, fordi vi kører ind i Copenhagen i Central.
får ingen chance herinde. Vi får ingen chance herinde. Vi må ud på, ud på landet og prøve den her lidt senere. Så sidder vi altså i bilen her og har fået en lille smoothie til lige at nyde den her bil med. Vi kører ned på. Jeg tror, vi kører ud til Amager Strand nu. Det er lækkert. Så tror jeg bagefter, vi kører til Svanemøllen, men skal vi lige fylde den. Så trækker den. Der. Oh shit! Motherfucker! Så trækker han ud foran den psykopat. Hvis jeg ikke havde været på Wemsen der, så er det sagt. Det her bliver en fucking lastvogn og Lyngby-produkt. Drengerøv. Vi er nu kommet ud til Amager Strand. Vi har fundet den her mega nice location, hvor at, man kan se byen i baggrunden, og så bilen der står. Altså, jeg ved ikke, om I har set de her forlygter her. De er simpelthen bare brutale. Simpelthen lækkert. Jeg tror, vi vil måske køre lidt ned til vandet med den. Få sådan nogle unikke sandbilleder eller et eller andet. Halløj. Eller måske nogle af de her bunker, der er omme bag. Det er sgu ret cool. Lad os prøve at se, om det kan lade sig gøre. Vi har taget den drejerøv og så parkeret den her. Prøv lige at se den spoiler her også. Den kan man så køre ind og ud så tosset man vil. Men en lidt anderledes location, end vi er vant til, har skudt nogle sindssyge fede billeder. Nu er jeg ved at tage lidt af røven, fordi den er altså bare guf. Som I kan se der. Jeg tænker noget hernedefra, så lidt godt nedefra, fordi biler ser altid federe ud sådan lidt nedefra. Sådan her. Så kan man se også to i lakken. Det går ikke fæver. Det går ikke fæver. Det er lækkert. Sådan laver man gode billeder. Det er for vild location, at vi bare kunne køre rundt her. Det var fedt, hvis vi bare havde frie tøjler. Og så lavede den helt dyr burn-up, men det er sådan en bil, vi skal passe på. Den koster altså over 1 million den her, så skal vi nok ikke lige. Så vi kører stille og roligt og hygger. Gelinde. Yes, vi kommer på motorvejen igen. Vi har lige fundet ud af, den kan godt launche, selvfølgelig. Vi har lige prøvet, det er vanvittigt, det skal I se her lige om lidt. Men nu får den altså lige en over nakken her. Ja, du. Den trækker bare godt, og den føles bare, som om den glider hen ad vejen. Det er guf. Vi er ude på en helt lukket vej. Det regner en lille smule, men nu skal vi altså prøve det her launch control. Man skal holde den her frækkert inde. Så du siger det, du skal lige gøre det igen, der var allerede fra. ESC off, det vil sige, så må den lave hjulspil andet, og så hjælper den ikke mere. Så er det aktiveret. Bum. Så holder man bremsen nede, giver speeder. 3, 2, 1. Oh! Det er lige far, det er ligesom ind som Astrea'en, mand. Nej, et svin, mand. Livsfarligt, mand. Skal vi lige... Vi er ude, på, altså, vi er ude i Lars Tønskeds mark, så der er ingen her. Vi kan køre til Tyskland. Det er så vildt som Tesla'en. Fuck, mand. Det var brutalt, mand. Nej, hvor er det vildt. Det er spændende. Føles bare, som om ens ansigt bliver trukket tilbage. Fuldstændig. Det er det, jeg elsker ved biler. Det, altså, bil, de bringer bare smil frem. Det gør de bare. Og det er bare lækkert. Guf. Den er lysfarlig, den bil her, mand. Okay, vi har lige fundet den her sindssyge location her med træerne på siderne. Og så bare bilen i midten. Der kommer slet ikke nogen have. Vi har ikke set biler i sådan noget 5 minutter eller sådan noget. Så solid location. Prøv lige at se her, mand. Så holder den bare der. Idyllisk sted. Ude i ingenting, vi har sådan noget Vægtsø eller sådan noget. Gøjl. Så nu tror jeg bare, vi skal tilbage og afløbe bilen. Så håber jeg, at de bliver glade for nogle af billederne. Jeg tænker, jeg vil vise nogle af billederne nu. Beklager, at der ikke er kommet sådan noget rigtig videomateriale med det, men det skulle meget ret bare kun at tage billeder og fokusere på det, så skal der nok komme nogle andre biler. Sådan noget, en SQ8 måske snart, eller måske noget RSQ3 eller et eller andet. Ingen ved det. Så er vi desværre kommet til Audi Hørsholm. Det har været super nice. Desværre. Altså jo, det er en dejlig butik. Det er godt, jeg kom der til. Det er en dejlig butik, men jeg vil sgu ikke aflevere det svin her. Det var en super fed oplevelse, og håber I også, I har nydt det. Jeg håber, jeg kan få noget, som der er lidt voldsommere. Altså noget RS6'er eller et eller andet. Vi har jo prøvet RS3'eren, det var en fantastisk oplevelse. Men de har ikke nogen vilde biler lige pt. Altså crazy. De har faktisk lige haft den R8'er, som de lige har solgt. Så den kunne vi desværre ikke nå at komme ud i. Så ja, det er spændende, men hold kæft for at køre den godt. Det er en rigtig ministerbil, det her. Den er altså også rigtig pricey. Jeg kan ikke lige huske helt pris, men jeg mener, det er sådan noget
1,4 eller 1,6 eller 1,7 eller sådan noget millioner for den her. Så den er rigtig dyr. Rigtig dyr og dejlig. Så det var spændende, men vi vil aflevere bilen, og så vil vi smutte hjem af. Nå folkens, jeg vil runde den her vlog af efterhånden nu. Jeg vil sige tusind tak, fordi I så med. Håber, I har nydt det med A7'eren. Den var super, super fed. Og skriv eventuelt, hvad for nogle biler I synes, jeg skal have, jeg skal prøve, teste, lege med. Det kan være, måske jeg kan få en eller anden speciel aftale. Det må gerne være Audi-biler, fordi det er der, jeg har de bedste kontakter. Jeg har ikke rigtig nogen, måske Volkswagen. Kan jeg måske også lave noget gøjl der. Men eventuelt også skriv, hvad for en bil I godt kunne tænke. Hvad er jeres drømmebil? Hvad for en bil vil I gerne have som den næste? Eller jeres første bil? Det må I meget gerne skrive. Det kunne være rigtig, rigtig spændende. Jeg ved heller ikke endnu stadig, hvad jeg skal have af bil. Så ja, nu må vi se. I hvert fald vil jeg sige tak, fordi I så med. Vi ses. Er det rigtig dejligt?